Jeg har valgt at læse bogen Den Fremmede af Albert Camus, og så først så har jeg lige et resumé af det. I Algeriets hovedstad, der lever ham her Monsieur Marceau et helt ganske almindeligt liv som kontormand. Men en dag så dør hans mor så han tager fri fra arbejdet for ligesom at rejse til det her alderdomshjem, hvor hun havde boet de sidste år af hendes liv, og det er så også her begravelsen den skal foregå. Marceau han indleder så et forhold til hende her, en meget unge pige, som hedder Marie. Han lærte hende at kende for nogle år tilbage, og han møder hende så igen samme dag, som hans mor skal begraves. Han udviser sådan ingen sorg over tabet af moren, men heller egentlig ikke rigtig noget engagement i relation til hans kæreste Marie. Og på hendes spørgsmål, om han vil gifte sig med hende, der svarer han, at det kan de da godt, det har egentlig det samme. Marceau han stifter også et andet bekendtskab i den her Alphonse Raymond, og det bliver så starten til en sådan række forviklinger, hvor Marceau han blandt andet hjælper Raymond med at straffe den her pige for utroskab, som nok er en af hans prostituerede, ham er Raymonds, ja. Og det ene det leder så til det andet, og Marceau han kommer så i et opgør, hvor det så ender med, at han dræber hende her, kvinden, som han er med til at straffe. Og så sådan hans uengagerede holdning og del i den her meget lyske affære ender så med, at han begår et mord uden egentlig noget tegn på affekt. Og i den efterfølgende retssag, der bliver han så kendt skyldig og dømt til døden. Tiden indtil hans henrettelse, der oplever han på en eller anden mærkelig sådan søvngangagtig måde, sådan den her, han forstår ikke rigtig meningen med det, eller meningen med verden generelt. Og i den pres, så forsøger ligesom at give ham noget håb, noget frelse, så vågner Marceau så af den her døsen og accepterer på en eller anden måde sit tilfældige liv, samt sin skæbne selvfølgelig også. Og det er så ligesom her, at bogen har sin forløsning, fordi at det er så her, han ligesom sådan føler lykken, som jeg vil vende tilbage til senere. Og det er netop i det her med tema og budskab, fordi Camus han kredser rigtig tit sådan om de her begreber som meningsløshed og absurditet, men han tillægger det en ret anden betydning for individet end eksempelvis de her store eksistentialister som Sartre. Fordi Camus han opererer mere med sådan en grundlæggende antagelse om, at meningen i sig selv ikke sådan er så afgørende for, om man er lykkelig. Det er derimod sådan erkendelsen af verdens meningsløshed, som ligesom baner vejen til det lykkelige liv, og det er der, man ligesom, er i den her lykkelige tilstand. Fordi Camus opfattelse af absurditeten, der er det ligesom en frihed at leve et liv, som man har accepteret er absurd, i stedet for at man ligesom prøver at finde mening med det. Så derfor så handler bogen også meget om den her meningsløshed, og den sådan enkelte ubrydelighed af den her ensomhed i forhold til sit medmenneske, eller medmennesker. Fordi at Camus han mener nemlig, at man på den måde er meget fremmed i forhold til sådan sin tilhørsforhold, da man er sådan er i et univers, som berøres af rigtig, rigtig mange meninger. Og derved så føler man sig sådan fremmed som menneske, da den her mening ikke rigtig findes med de her tilhørsforhold. Og så har jeg så valgt et centralt sted i den her bog, og det er henad mod slutningen. Og det vil jeg så lige læse op, og så efterfølgende give en forklaring på, hvorfor jeg valgte det blandt andet. Det er på side 142, og det er en af de sidste sider i bogen. Som om denne store vrede havde renset mig for det onde og tømt mig for håb, åbnede jeg mig for første gang i denne nat fuld af tegn og stjerner for verdens ømmelige gyldighed. For jeg mærkede, at den lignede mig så meget og var så broderlig, følte jeg, at jeg havde været lykkelig, og at jeg var det endnu. For at alt kunne fuldbyrdes, for at jeg kunne føle mig mindre alene, behøvede jeg bare at ønske, at der ville komme mange tilskuere den dag, jeg skulle henrettes, og at de ville modtage mig med hadefuld råb. Og det her sted har jeg ligesom valgt, fordi at det her Marceau han ligesom accepterer den her absurditet i tilværelsen, og at universet egentlig er ligeglad sådan med dets medmennesker og deres handlinger og liv, og at livet herved ikke rigtig har nogen sådan rationel orden eller mening. Og det indser han så først i de her sidste timer af hans tid på jorden, da det ligesom går op for ham, at hans død den er simpelthen uundgåelig. Han ved godt, hvad der skal til at ske nu. Og det er så her, det går op for Marceau, at universets ligegyldighed med de her medmennesker, det er en meget tro afspejling af hans egen ligegyldighed til sin omverden og medmennesker.
Og herved så føler han ligesom den her form for kammeratskab til universet, fordi at de ligesom deler den samme opfattelse. Universet er ligeglad med medmenneskerne og tilværelsen, og det er Maso ja, egentlig også. Og det er så også derfor, at han ligesom finder ud af, at han her er oprigtig lykkelig, da han ligesom åbner sig over for ideen af realiteten, de her menneskers eksistens, og på den måde så sætter accepten af absurditeten ham fri. Og det passer jo meget godt i forhold til Camus' opfattelse af absurditet, det her med, at det handler egentlig ikke om at komme væk fra absurditeten og finde en mening med tilværelsen, men derimod bare acceptere, at tilværelsen egentlig er dybt absurd og ikke har nogen mening. Og så har jeg så en vurdering af bogen, og jeg fandt den egentlig meget interessant. Jeg synes, det var god læsning, og meget tankevækkende læsning. Men jeg synes også, at det var en meget kynisk bog at læse, fordi ham her Maso, han har et helt ekstremt sådan ligegyldigt forhold til alting. Og det synes jeg også specielt, det gør så meget klart, da hans kæreste Marie spørger, om de skal gifte sig, og han bare svarer, at jamen, altså, det kunne de da godt, egentlig. Så derfor så synes jeg, det var ikke glad læsning, men det var helt ekstremt tankevækkende, på den måde, at man ligesom, ja, fik det her indblik i hans verden, som jeg egentlig fandt den helt ekstremt frustrerende at læse, fordi man sidder og tænker, kom nu i gang, gør noget. Ja, så på den måde så var det også lidt provokerende læsning, hvilket jeg egentlig fandt meget interessant.